assistent. Her er vores første deltager, Benjamin. Hej, jeg hedder Benjamin, og jeg er meget sej. Hvilken farve tager du? Jeg tager blå. B-L-O. Så skal du vælge et tal. Jeg vælger 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jeg tager tal igen. 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Så skal han vælge. Jeg tager tal igen. Så skal vi åbne 12'eren. Ja. Da, da, da. Du får et bind for øjet, og så skal du gætte, hvilket mad du smager. Åh, nej. Hvis du får to ting rigtigt, en lille godbid, tre ting rigtigt, bedre godbid, og en rigtig, så får du ingenting. Så, kan du se noget? Nej. Det er så... Okay. Værsgo. Ja. Nå, hvad tror du det er? Jeg skal lige sige noget. Nysnibar. Med hvilken smag? Det der jordbær-agtigt. Han var rigtig! Det var én! Han var rigtig! Er du klar til anden? Okay, er du klar? Ja. Værsgo. Ja. Chokolade. Hvilken slags? Pålægchokolade. Ja, yes, den er rigtig! Woo! Han havde det rigtig igen! Han er klar igen? Ja. Er du klar? Er du klar? Sidste. Hvad er det? De der runde noget, der er nogen, der ikke smager noget. Ja, yeah, han var rigtig igen! Vundet! En musibar! Kasper, du skal vælge en farve. Pink. Pink. P. I. N. K. Og et tal. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og tal igen. 4. 1, 2, 3, 4. Og så skal vi vælge 4. Og så skal vi se, hvad der står i 4. Du får min prinsessekjole på, og derefter får du taget et billede. Ja, jeg skal lige se noget. Men nu får vi et billede af Kasper. Kasper, han får lov til at vælge sin præmie. Han vælger snackposen. Vi giver ham. Okay, tillykke. G-R-Ø-N 10 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 10 Så er det 4, godt 10, 10, 10, 10. Han valgte nummer 10. Du får et papir med en masse ord på, og så skal du danne den rigtige sætning. Elsker. Der var en gang en prinsesse, som elskede sin kongeprins, som sin far ikke elskede. Elsker.
elsker jeg. Nej, elsker jeg ikke. Så kan han, kan han ikke, har ikke brugt. Der var engang en prinsesse, som elskede sin klamme, grimme prins som sin far. Det er spændende. Godt. Skal vi prøve at sammenligne? Ja. Der var engang en smuk prinsesse, som elskede sin grimme far, som ikke elskede den klamme prins. Jo, du er rigtigt, hvad jeg skrev. Vi kan lige prøve at tage et lille kig. Ej, der var engang en smuk prinsesse, det er rigtigt nok. Som elskede sin... okay. Nå. Det er næsten rigtigt. Grimme far, nej, der går den galt, som ikke elskede den klamme prins. Stop nok, den er svær, den der. Den er altså ikke helt rigtig. Men den var ikke helt rigtig med. Og så tager han en belønning. Han valgte Musibar. Den næste deltager, nummer 5, er kommet. Og det er Malene. Anne, jeg tager orange. O R A N G E. Ja, og så tager jeg nummer 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og så tager jeg nummer 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Og så tager jeg nummer 7. Nummer 7. Nummer 7. Bam, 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 bam. Okay. Du får en hund, og så skal du gætte, hvem det er. Savannah eller Milo. Og så står der lige en lille... Eller er det nu en hund? Vær lidt afslørende, at hun så hund. Eller... Hvis du kan smage det. På opgaven. Er det Milo eller Savannah, eller er det en hund? Det er ikke en hund. Hvad er det? Det er et tæppe op fra sofaen. Hun var rigtig! Deltager nummer 5. Asger! Vælg en farve. Okay, jeg vælger pink, fordi det holder min datter meget af. Og mig. Og Mathilda. P-I-N-K. Så vælger jeg 4. 1, 2, det er faktisk 3, mit lykketal. 4. 4, ja, og så vælger jeg 4 igen naturligvis. 1, 2, 3, 4. Og så vælger jeg 4. Det kan du ikke, du må vælge nummer 10. Den er også taget. Okay. Nummer 11 eller nummer... Så bliver det nummer 6. Nummer 6. Yes! Jeg har 6 år! Der er 4 sedler, som du skal gætte, hvilket land de kommer fra. Okay. Der er nogle kinesiske tegn, og der er en... der er 2 mænd. Ja, jeg tror, at det er en kinesisk pengeseddel. Det var rigtigt! Yes! Yes! Jeg føler mig ovenpå. Altså nu har jeg ligesom gennemført 25% af testen med korrekt. Det her, det er en pengeseddel, der er grøn. Ligesom om, at det er noget arabisk et eller andet. Jeg tror, at det er fra de arabiske emirater. Yes! Jeg føler mig rigtig ovenpå. Okay. Der er et vandmærke ude til højre. Smuk. Ja, det er der på den anden side. Det har du ret i, Mathilda. Der er sådan en sheik-lignende ting til højre. Og jeg tror, det er en asiatisk sæd. Jeg tror, det er fra Malaysia. Det var rigtigt! Yeah! Ja, der er en smuk bjergkæde. Jeg ved ikke lige, hvor den er placeret. Der er noget med en bro, og der er noget arabisk herude. Det er ondt. Jeg vender sæden om. Og det er også en malaysisk pengesæd. Yeah! Jeg synes faktisk, du skal trække myslibaren, fordi du har været rigtig, rigtig god. Ja. Okay, der er så chokolade på, og det er rigtig, rigtig god. Tak. Myslibaren. Jeg vælger blå. B-L-O. Og
11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, og 3, 1, 2, 3, og må tage 11. Hvad må han tage? Ja, må tage 11. Du skal gætte, hvilke farver, der dannes af de farver, vi blander. Okay. De der farver, som du må tage. Så du sætter dig bare ned på hook og prøver at få dem. Okay. Og vi får lige svarene ned ved siden af. Det er rigtigt. Der har vi svarene. Hvad fik han rigtigt? Han fik 1, 2, 3 rigtigt. Og det var mere end halvdelen. Så han er bestået. Yeah. Giv ham en. Han vinder. Yeah. Så hvad tager han? Vi slår bare en. Deltager nummer 7 er min mor, Inger. Ej. Ja, det er så vores assistent, som nu skal prøve. Ja. Yeah. Yes. Jeg vælger blå. B, L, O. Og 4. 1, 2, 3, 4. Og jeg vælger 11. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Og jeg vælger nummer 3. Og nummer 3. Kan vi vide, hvad det er? Du får en drink. Gæt, hvilket indhold vi har brugt. Okay. Hvad har du? Jeg har det fantastisk. Og husk, når vi skal blande, så det kommer til at smage. Hvor mange ting er der? Der er gul gajol, så er der tyrkisk peber, og så er der H2O, også kendt som vand. Yes, rigtig svar var gajol, yes. Så var det mælk, og så var det tranebærsaft. Mange tak. Woo! Kan vi lige give en klap til Alve? Den sidste pris. Ja! You can't.